Hej Georg Brandes. Jamen hej. Jeg vil gerne stille dig nogle spørgsmål, hvis det er i orden. Det er helt i orden, det er jo det, jeg kommer for. Ja, det var Ja. godt. Hvad går du og laver for tiden? Jamen, jeg er forelæser og har lige været i Paris på en af mine store studierejser, Ja. som I nok ved. Og så er lige for tiden prøver jeg at åbne verden op for tankegangen om at overføre den naturalistiske tænkemåde til kunstens verden. Ja. Ja. Ja, vi har jo hørt lidt om dine holdninger til kvindernes undertrykkelse. Kan du uddybe det lidt? Ja, men jeg synes, det er forfærdeligt, at kvinder og mænd ikke er ligestillet. Ja. Altså, de skal jo have lov til det samme. Og altså, der er ikke nogen, der er bedre end den anden. Nej. Hvorfor er du så uenig med Elisabeth Grundtvig? Jeres holdninger er jo næsten ens. Ja, men vi har nogle ens holdninger, og vi har også nogle holdninger, der ikke lige stemmer overens. Altså, jeg synes jo, nogle af ens holdninger er forkerte. Altså, da hun mener ingen sex inden ægteskabet. Mm. For begge køn selvfølgelig. Mm. Jeg mener klart, sex det skal forekomme inden ægteskabet. Da det er jo meget sundt for forholdet. Også at det er en naturlig drift, som vi mener er styret, altså som vi mener mennesket er styret af. Ja. Det eneste vi er enige om er ligestilling mellem kønnene. Så du synes, der skal være ligestilling? Ja, det synes jeg. Okay. Hvad mener du med, at vi så er styret af drift? Altså jeg mener at vi er styret af de lyster, som er ret umulige at ignorere. Ja. Vi kan ikke bare lave en lov og så gå efter det. Mm-mm. Altså hvis du kigger tilbage på Darwins teori, så kan du også se at vi stammer fra aberne og har nærmest lyster ligesom dyr. Og det er jo bare de lyster, der ikke kan ignoreres, som vi skal ud med til tider. Ja. Ja, men tak for det. Jamen selv tak, det var så lidt. Ja. Hej hej. Hej hej.